Jamen ja, jeg vil lige vise jer min steindak med hun og alle de her unger, hun har lukket ud. Jeg har gået og ventet på, at hun skulle lukke dem ud. Og det er så endelig sket, og så må jeg lige forevige det. Hun har gået her i det her lille akvarie, hvor at, hun har kunnet gå alene og være fri for hannen. Og han er jo inde i det store akvarie derinde, så nu har hun altså lukket alle ungerne ud. Og det er jo nærmest en umulighed at tælle dem. Hvis man filmer det, kan det være, at man kan få dem til at... Hvis man lige fryser billedet en gang, så kan det være, at man kan få talt, hvor mange unger der er. Jeg er lidt i tvivl om jeg skal... Jeg skal nok lade hende gå lidt sammen med ungerne. Det går cirka fint, men... Jeg tænker på, at hun skal jo egentlig også tilbage i det store, så hvornår kan jeg egentlig tage hende fra? Er nogen af jer, der ved noget om det? Og kan man egentlig godt sådan... Tryk, lad hende gå og passe ungerne her i den første tid. Eller hvordan ser I det? Kan hun begynde at æde dem? Altså mister hun sit moderinstinkt? Eller hvordan? Hvis I har et eller andet svar på det, så vil det være rigtig fint. Det kunne jeg godt tænke mig. At I lige vil skrive en kommentar omkring. Men under alle omstændigheder, der er en dagner og en pokkers masse unger. Og hun er jo som sagt vildt fanget. Så det er jo, det kan bare ikke blive bedre. Nu ved jeg ikke, hvor mange, der har lyst til at, og hvad hedder det, altså jeg tror ikke, de er svære at få unger med, de her. Og hun har jo en sublim mundruger, altså hun passer virkelig på sine unger. Og det er først nu, hun begynder at få lidt mad. Ellers har jeg jo fodret nogle af de andre fisk, der går her i, nogle maler. Men de kommer lidt omkring, de her små fyre. Og sjovt er det jo, når man kan være med til at, hvad skal man sige, forevige sådan en situation her. Et skønt lille akvarie, der kører med en de der HMF modder, tror jeg det hedder, hamburger, et eller andet med, eller også HFM modder, eller hvad pokker de hedder. Det er de her grønne modder, I kender dem, som er lavet om til med filtersystem. Og det står heroppe og kører, og det kører faktisk rigtig godt, og det bruger egentlig kun en hvad hedder sådan en luftpumpe, som man så også godt nok kan høre, ikke? Men og så er der CO2 på, og planterne gror fabelagtigt inde i det her akvarie. Lavestenen er der stadigvæk, så men altså hun er alene nu her og lige fået ordentligt foder, hvilket hun sikkert trængte til, og nu er det så lykkedes mig at snige mig ind de andre gange, hvor hun har haft ungerne ude, eller et få gange, der har hun simpelthen taget dem ind igen. Newton, gå ud med dig. Ud. Det er min lille hund, der kommer ind. Han skal ikke til at jage ungerne væk nu, når jeg skal til at filme dem. Så det er super. Rigtig, rigtig fint. Ja, men jeg tror ikke, det skal blive til ret meget mere end det. Det er jo bare lige... Jeg kom lige forbi og så, at nu gik hun ude med ungerne, så lad os lige slutte af med sådan et billede herude fra. Så skal jeg bare få noget stop.